Ej, prøv lige at se den her video, den er fucking lækker. Ja, okay, så kom. Se. Hvad fanden var det der? Det var overhovedet ikke sjovt. Det var fucking sjovt, mand! Nu er jeg fandme sur, kan du fatte det, var? Men jeg synes, det er sådan noget rigtig sjovt. Spurt! Nu er jeg sur! Nu er jeg fandme sur! Ved du hvad? Du skal fandme lade være med det der. Jamen, altså... Du må ikke sige noget! Du skal fandme holde din kæft! Ved du hvad? Dengang du var barn, jeg havde dig! Jeg havde dig så meget! Du var altid så fucking dum! Og din mor, ikke også? Hun er så klam og fed og dum og grim! Ligesom dig, din fucking klemme pære! Ikke også? Så kan du bare holde din fucking kæft nu, ikke også? Så kan du lade være, ikke også? Så, stop! Den sved den der. Ej, den sved. Det er ikke sjovt at være. Det er ikke sjovt, det er ikke fucking sjovt, mand. Altså, det er mega personligt, altså. Det var ikke sjovt, vel? Nå, okay. Ja, men altså, det var dig, der sagde... Ved du hvad, nu siger jeg det. Jeg fucking siger det. Din mor! Ved du hvad, nu siger jeg fra, du skal lade være. Hvad fanden? Ved du hvad, nu er jeg fandme sur. Nu er jeg fandme sur. Nu skal du dø. Nu har jeg aldrig fortalt dig. Jeg har gået til taekwondo i et halvt år. Nå, og jeg... Det var bare joke og sådan noget. Du skal jo slet ikke ja, så sige. Men det er ikke sjovt, når du laver jokes. Du er fandme dårlig. Din humor er så lort. Snydt. Så lad være, hva'? Okay, det var bare joke. Du behøver ikke tage det. Nu tager jeg dig seriøst, din klamme idiot. Hej. Hvad er det, jeg laver? Han er min bedste... Nej, han er ikke min bedste ven. Jeg fucking dræber ham. Han er så dum, men han er så meget så seriøst, altså. Det var bare en joke, altså. Hvor kommer han fra? Okay, lyt lige. Kan vi ikke spørge ham derovre i flyet, om han synes virkelig, den er sjov? Fuck nej, jeg vidste det dig, det klamme svin. Og nu skal han dø for det, ikke også? Shit, jeg må hellere skynde mig. Bare rolig, jeg har dig. Hey, har du det her under kontrol? Er du sikker på, at du der under kontrol? Skal jeg trykke på den der? Ikke tryk på den, så kan den der. Bare rolig, jeg har dig. Jeg kan se, at du ikke har det her under kontrol. Bare rolig. Jeg så lige se, det var shit, der også er på det der. Du skal simpelthen være ansvarlig den gang. Kan du fatte det? Du er så træls, du er. Det må du rigtig undskylde. Ja, det er min fejl. Hende, synes du, det der video er sjov? Søg den. Det der var overhovedet ikke fucking sjovt. Altså, hvad fanden? Ja, det var bare syg video. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Hey, boo! Hvad fanden er du i gang med? Jeg forhindrer de andre i at blive dræbt, fordi de ikke synes videoen er sjov. Jeg står fint nok pointe og sådan noget, men altså, skal vi ikke bare tage lidt på Burger King? Altså, det er fint. Hvis du bare siger, at den er sjov, ikke også? Så går det blive så. I'm English. Hello. Fuck, kør pis. Hold nu kæft. Det er ikke min bil. Nej, min bil. Ved du, hvornår der er rygepause? Det er fandme din bil. Ej, jeg kan snart ind i en væg. Slut! Skynd dig at trykke på en anden video, så jeg kan stoppe med at flyve rundt i cirkler. Mange tak. Tak.